Ja. Ole, du har modtaget langt over 1 million i arbejdslegater gennem årene. Det har vel været til at lave en eller anden form for kunst for. Ja. Eller undersøg. Det kunst for fanden, det er jo også en form for undersøgelse. Det er jo ikke kun resultater, Christian. Nej. Jeg har skabt keramikerskole for arbejdsløse på Møn. Ja, det kan jeg læse her. Der står her, at Møns Kommune de smed 2 millioner efter projektet, som skulle huse 200 arbejdsløse. Men Ole, så blev du syg, og så blev projektet lagt ned. Der er noget slet ikke at komme nogen arbejdsløse ned til dig, eller? Jamen, du har selv lige sagt, at jeg ikke skal lægges til last for et uheldigt helbred. Som skyldes druk. Det var min datter. Hun... Ja, hun tog sit eget liv. Jamen, jeg siger, at jeg var helt ud af den. Jeg kunne kraftigt ikke klare det, Christian. Jeg var ude i tårne, altså. Din datter? Det var dog forfærdeligt. Ja. Hvad boede hun hos dig eller moren? Ja, mest hos min mor, det er altså, ja. Hun boede hos sin bedstemor, vokset op der. Vi rejste enormt meget på det tidspunkt, forstår du? Det var fandme ikke noget for børn, Christian. Det var i tiderne med tvindskolerne, ikke? Ja, de røvhuller, du var. Det vidste vi jo ikke dengang. Ole, sig nu bare, hvad du har lavet, så jeg kan lade dig gå. På papiret har du kostet staten en formue langt over, hvad alle de andre i venteværelset kan præstere til sammen. Og nu er du så invalidepensionist. Men du søger stadig fonde og legater. Så fortæl os nu bare, hvilket værk du har begået. Folk og jeg er sgu ligeglade. Vi er ikke kunstkendere. Kan du ikke give mig et par dage, for fanden? Så kan jeg lige nu tænke mig om. Man kan sgu ikke koncentrere sig herinde, hvor fanden det er varmen, ikke? Jeg forstår dig ikke. Hvorfor nævner du ikke bare den skulptur, som du fik i bestillingsarbejde af Roskilde Kommune? Nå ja. Ja, så nævner jeg den. Eller jeg finder måske svaret, hvis jeg bladrer videre i bunken her. Ole Høgh Petersens skulptur, Samfundets spids, er fjernet efter kun 2 måneder. Skulpturen, der efter eget udsagn skulle være en manifestation af den sygeligt skarpe ånd, som kapitalismen fremmaner, blev i går revet ned, efter en 10-årig pige fik stukket det ene øje ud af en af de mange stålspidser, da hun sammen med andre børn legede omkring den. Det er 3. gang inden for en måned, at et barn kommer til skade. Kunst er ikke legetøj for helvede. Den var opstillet på en legeplads. Hold nu op, menneske, så hold dog op med det der. Jeg skulle komme i tvivl, Ole. Ja, jeg var parat til at lade dig gå, men hold da op, sikke en mand. Det eneste, du nogensinde har produceret, det formåede at stikke øjet ud på en 10-årig pige. Du fik kun opgaven, fordi din far havde taget kommunalbestyrelsen i Roskilde Kommune. Og af de 400.000, som du modtog i honorar, har du ikke betalt 1 krone i skat. Hvad skal jeg sige, Ole? Hvad skal jeg sige? Hjælp mig! Men vi er også enige, er vi ikke, Folke? Petersen, med den magt, som paragraf 8 i loven om militær undtagelsestilstand tildeler mig, så dømmer jeg dig til døden for forsømmelse af dine almenmenneskelige pligter og dit ansvar over for samfundet. Nej!